Ja, så er vi med rollatorbanden på bakken. Jeg har solgt programmet til TV5. Nu skal pigerne op og prøve ulven. Så må vi se, hvor meget de kaster op undervejs. Så. Må alle være med. Så er det istid. Der er heldigvis ikke så mange, som der kunne have været, så det er forholdsvis stille og roligt. Marlene, hun er at købe sig en bamse. Og pigerne er med der rundt og prøve alt muligt. Marlene har lige været oppe i rutsjebanen. Ja, der er heldigvis ikke kommet alt så mange mennesker endnu. Så der er stadig frit slag for rollatorbanden. Så vikingeskibet, det er jeg ikke så glad for, kan jeg huske. Og blæksprut. Så er det spisetid. Og især man har folk kan få sættet deres hus, inden de skal ud og prøve karusellen igen, der er lige herovre på den anden side. Ja, nu vil bedstemor op og flyve. Først da 4 gange hun blev afvist, så tog hun imod afvisningen. Ellers så har hun fløjet den flyvende bedstemor. Nu fik jeg det ikke lige med, men bedstemor har lige stået og danset til disco her ved sin rollator. Nu må jeg se, om jeg får det med næste gang. Så er bedstemor kommet til Korsbæk. Nu er vi i Algade. Der er direktør Varnes. Hernede er hans bank. Ja, den gik lige ud, men det var Varnes og hans bank. Og så dødsfjenden på den anden side af gaden. Og bedstefar. Og Marlene. Ja, så har vi bankdirektørens bil. Træfælge. Det er i hvert fald et par år siden, man har brugt træfælge, efter hvad jeg lige kan huske. Så er vi inde i Skjerns magasin. Og Skjern har lige været her, men han havde lige en bankforretning ude bagved. Hans bror er ikke kommet til byen endnu, så vi har hele butikken for os selv. Han vil være tilbage om et øjeblik, så må vi se, om vi der kan finde noget, vi kan bruge. Stort udvalg i færdige kjoler. Jamen, så må vi jo vise det bedstemor. Hvad siger du? Og lille der, hvad det hedder så, det han har på? Det er matrostøj. Ja, matrostøj, ja. Ja. Det her jeg da også gået i matrostøj. Ja, det er det, du sidder i det der billede i barnevognen, tror jeg. Ja. Ja, den så meget Rolf Hold op. Hjælp, så fører vi så længe. Ja. Ja, det den så meget Rolf holde op i Hillerød for en 5-6 år siden, da jeg var oppe og købte skilt. Nu holder den her, så den er blevet lånt ud. Han havde også den der landsholdsbus, landsholdet kørte i, da de blev europamester. Hernede har vi vandrutsjebanen, og herinde der bor, er det Olaf Larsen, var det sådan, han hed? Hvad er det? Men ikke låget sidder fast. Og jeg tror, den er blevet stjålet. Den er Provst Meier. Ja, det er jo det. Har jeg ikke kigget efter? Ja, det er... Nu bliver far meget vred, når han ser det. Jeg kigger lidt ind ad vinduet.
Det er jo ligesom at være på købmandsvogn. Det er dem far har stående nede på værkstedet, de der sømkasser der fra 2. verdenskrig, sådan cirka. Ja, vi føler os helt hjemme. Men vi hygger os. Ja, men det ene tager ikke vandrutsjebanen. Nu bliver hun våd, siger hun. Ikke noget kat. Så er der sammen nogen vi kender alligevel, der er blevet lukket op i vandrutsjebanen. Se om I kan se hvem det er. Den ene kommer der, og den anden kommer bagved. Det er både. Vi kan altid kende det på farven i året her, rollatorbanden på bakken. Så, nu bliver de våde. Ja, men så har vi bestilt Irs kaffe, så det venter vi på her ved siden af rutsjebanen. Så der komme i alderen, hvor man genopfinder tingene, fordi nu har jeg bestilt Irs kaffe. Og bedstemor spørger, hvad er Irs kaffe for noget? Der står whisky på glasset. Det vil hun da prøve at smage. Det har hun aldrig smagt før, sagde hun. Okay. Så nu skal vi ud og se, om vi kan finde hjem her. Det er lige 6 timer, der er gået med en knips med en finger. Og hjemme og inden er Mette. Vi har prøvet alle tingene 10 gange, så nu er de også blevet trætte af dem, møder vi senere.